Ørestad er en bydel i rivende udvikling. På grænsen mellem natur og nybyggeri trives kontrasterne. Hver dag kommer der nye beboere til, og en af dem er Torben Mølledal på 61 år. Han er sammen med en gruppe andre seniorer gået sammen om at etablere Ørestads første bofællesskab. Og vi står her i Ørestad, som er en del af København, nybygget bydel. Og vi er her, fordi lige om et øjeblik, så åbner vi, eller indvier vi, Ørestads første bofællesskab. Det hele startede med en idé, og idéen fik vi sjovt nok til en gang kaffe i et kolonihavehus herude på Amager, hvor vi sad og talte om nogle stykker. Det kunne være dejligt at flytte sammen nogle stykker og lave et egentligt bofællesskab, hvor vi har fælles spisninger, måske også fælles plantehave, fælles udflugter og et fællesskab i det hele taget. Da vi sad der og drak kaffe, så var vi nogle stykker, som viste sig, alle sammen havde erfaringer fra tidligere i vores liv med at bo sammen i form for bofællesskab, og nogen havde prøvet kollektiv. Og så tænkte vi, skulle vi ikke prøve at gøre det en gang til i slutningen af vores liv, og så opleve de samme fordele, som vi havde, da vi var unge. Processen mod sådan noget som det, vi har bagved her, kan jeg godt sige, har været ret lang. Det har taget mere end 5 år, fra vi drak kaffe, og til vi står nu med et færdigt byggeri næsten. Og der er nogen, der siger, at det har været et hurtigt ovenikøbet. Vi fornemmer det som lang tid. Men vi fik faktisk hjælp i nogle punkter, vi har fundet på en hjemmeside, der hedder bofællesskab.dk, hvor vi ligesom fik hjælp til at komme igennem nogle af de step, der skal til, fra den første idé til, hvem kan hjælpe os med det, rådgiver, andre, der havde prøvet det før, kontakt til advokater, kontakt til boligselskab osv. osv. Mit råd til andre, der måske har samme idé om bofællesskab, vil være, at man skal alliere sig med nogen, der har prøvet det før, og søge professionel hjælp hos advokat, eller revisor, eller i boligselskab. Nogen, der kender alle de paragraffer, der skal til. Der var mange muligheder i spil, da vi skulle oprette vores bofællesskab og finde et sted. Vi kiggede bredt omkring, hvor ikke bundet af noget, og så endte det, sjovt nok, med at vi kom tilbage til, hvor det hele startede. Vores første kaffemøde var på Amager, og nu står vi herude i Ørestad, ny bydel og nye muligheder. Vi synes egentlig, at vores bofællesskab, vores tanker om seniorer, der flytter sammen, passer godt til det, der er herude. Og hvis man kigger her bagved, med en fantastisk natur, fantastiske muligheder for at være senior, og også være integreret sammen med alle de andre, og især børnefamilier, som er herude. Vi synes, vi kan bidrage med noget til en ny bydel, selvom vi er lidt oppe i årene. Bofællesskabet Ressourcerækkerne tager imod de første beboere fra den 1. maj. Og allerede nu er over halvdelen af lejemålen udlejet. Så noget tyder på, at ideen med et bofællesskab har vundet gehør.